folkens, og vi var interesseret i at få noget mere på kanalen. Yeah. Min kanal. I kan kun se mig her, men ikke Alex. Vi lige på kanalen her, og vi er logget på her. Og her er min gamle kanal. Ja, det er han. Og vores kanal, den hedder Benjamin Alexander. Nej, men Benjamin Mellemrum Alexander Mellemrum Remix. Og MIX, det skal være stort. Ja, det skal det. Det kan I se. Ellers så kan jeg ikke finde vores kanal. Men jeg lægger et link. Ej, hvis der er nogen, der ser den her, faktisk, så kan de bare trykke på vores kanal. Lukas, du bliver filmet mega hurtigt. Du bliver filmet rigtig... Du bliver næsten stalket af YouTube. Det gør fandme ikke noget. Det er jeg vant til. Du vil gerne stalket af YouTube. Hey YouTube! Og Benjamin! den her video har vi lavet, vi må gerne. Og Benjamin har slået hul i hovedet på en. For fanden, mand. Jeg synes, jeg har slået hul i hovedet på en. Ligesom dengang, da jeg slog hul i hovedet på... Hvad var det nu? På dig. Nej, fordi jeg har ikke noget hoved. Hvor du har. Nej, jeg har... Hey YouTube! Jeg kommer lige om lidt. Så det er et falsk hoved, nemlig. Du har kun dit hoved. Bare gå til hovedet, lille dreng. Mads Mie! Hey YouTube! Vi vil bare lige Du er fra World of Warcraft. Jeg har fandme ikke noget hoved. Ja. Du er Benjamin og Benjamin og min gamle kanal, så liker jeg også med vores remix. Det er fordi, det er også to kanal sammen. Så giver jeg et up. Og så vores to kanaler. Benjamin, den her video skal gå ud nu. Og det er bare, hvor vi vil sige, Holy der shit. er videoer, der kommer ud. Og Skal jeg allerede på video? Den her video skal ud. Nu. Ej, ikke nu. Mads Mie! Nu. Hey YouTube! Ej, Farvel. nej, ikke farvel endnu. Hvor lang tid var den? Videoen. Så kommer min internet ikke til at virke. Da den skal vare cirka 1 minut før. Nej. Hvad nu hvis jeg logger af fra min? Så kan du godt uploade. Ja, hvis du logger på din gamle, kan jeg uploade. Uden at du skal miste dit net. Uden dit net. Man må da gerne stirre i Slendermans øjne. Når man stirrer i Slendermans øjne, Lukas. Ja, bare stiger Slendermans øjne. Hvad skal du? Man dør. Det var så lige alt for i dag. Jeg håber, I kunne lide... Ups, det var ikke alt for i dag. Så i hvert fald lige, at der er nogle få videoer, hvor mig og Alex... Fuck, du er klam. Nej, fuck, du er dum. Køber et gratis spil, som vi så kan spille. Og lave en challenge med begge to af Minecraft. Har du det, Alex? Nej. Nej, det har han ikke. Han har nemlig sådan en demo. Men jeg ved, hvordan man kan få den fulde version gratis. Det var alt for i dag. Jeg håber, I kunne lide videoen. Tak fordi I så med. Nu har jeg ikke noget at sige. Og